Hej alle sammen og velkommen til Foto TV. Rigtig mange de spørger, hvordan installerer jeg et preset i Lightroom, altså inden i development modulet, som jeg måske henter på nettet. Det får du at vide lige nu. Det er nemlig meget, meget nemt. Hvis vi lige prøver at kigge over på vores øh, artikel hjemmeside, det vil sige 200mm.dk, så kan I se her, at øh, vi har et sted der hedder gratis og Lightroom presets. Og så kan vi gå ind og finde for eksempel den her, der lige er lagt ud. Preset nummer 9, den giver det her lidt kølige look. Hvis vi bladrer ned, så kan vi hente et preset her. Og presets kan du altså hente mange steder på nettet, men blandt andet også på 200mm.dk. Vi trykker download. Den hedder så 200mm9.lr template, det vil sige Lightroom template. Det er bare et navn, det kan være alt muligt andet. Vi gemmer filen på vores computer. Vi vælger at gemme den inde i downloads folderen på computeren. I det her tilfælde er det på en Mac, på en PC er det præcis det samme, man gør. Nu har jeg så hentet mit preset, og jeg kan gå ind i Lightroom. Jeg har et enkelt billede liggende her. Trykker på D eller trykker op på Develop for at komme over i Development-modulet. Og så her i siden, der har jeg min presets. Hvis du ikke kan se det område herover, så kan det være, at du har fået trykket på den lille pil herude, sådan at det forsvinder. Tryk på den, så det er de synlige hele tiden. Så finder du presets-delen her, og over på det lille plus, kan du trykke på, at du gerne vil oprette et nyt preset. Eller du kan simpelthen højreklikke et eller andet sted herinde og trykke på import. Når jeg trykker på import, så åbner den en, øh, en, en, et vindue, hvor jeg kan vælge filer. Og vi kan gå hen på downloads, hvor den lå. Og så kan vi se, at den ligger herinde. Det eneste jeg skal gøre nu, det er at trykke import. Og så har jeg mit preset liggende herinde. Jeg kan selvfølgelig vælge at lægge den hen i en anden folder eller lignende, sådan at jeg har lidt styr på, hvor mine filer ligger hen. Ligesom med dine billeder, så vil du også gerne have styr på, hvor ligger alle mine presets filer. For det er en fil på din computer. Men øhm, jeg har lagt øh, presetet ind her, og mit billede det er allerede blevet konverteret. Det der er, øh, når du lægger et preset ind, det er jo, at det er sådan set bare en masse indstillinger, som en anden har valgt for dig. Du kan se til enhver tid gå ud og ændre ved dem. Hvis jeg gerne vil have mere clarity, jamen så kan jeg booste den her. Hvis jeg vil have mindre, kan jeg tage det fra og så videre. Jeg kan gøre fuldstændig, som det passer mig. Det er helt op til dig og hvad der passer til dine billeder. Rigtig god fornøjelse med at redigere dine billeder med presets i Lightroom. Vi ses på fototvlive.dk og inde på facebook.com-fototvlive. Vi ses!